En gang imellem kan jeg godt lide at få en burger, eller en sandwich, eller kage, eller et eller andet. Men faktisk, jeg spiser ikke så meget. Så jeg tænkte på, at det kunne være muligt at bruge en mindre form, end jeg plejer at bruge. Så det er små æggepander. Den måske kunne bruges til at lave den slags sandwichbrød og kage og sådan noget i. Så jeg er på vej for at købe sådan en i dag. En af mine yndlingsbutikker er at købe køkkenudstyr i det her Manufaktum, en tysk butikkæde. Den er ikke ret stor, men de har nogle virkelig fede ting, så det der, jeg kigger efter en lille pande. Jeg synes, jeg kan huske, at jeg har set en der. Så er det lige tid til en kop kaffe på vej hjem. De skriver, at de har byens bedste kaffe, så det vil jeg prøve. Og den er okay. Som du så, det lykkedes. Jeg fik fat i en lille bitte ny fin pande. Og hvis du kigger, så er det her min... Det er den, ja, den er lidt snavset, fordi jeg lige bare kage med den. Det er den, jeg plejer at bruge til at lave den slags småting med. Og den er ret tæt på. Så lad os se, hvordan det kan lykkes. Det her, det er sådan noget pladestål, så den skal først behandles sådan, at tingene ikke brænder på i den, og det gør jeg så lige først. Og man skal altid behandle sin stålpande første gang, inden man bruger den første gang. Læg mærke til, hvor fin og pæn den er lige nu. Det er snart slut med det. Her kommer noget salt i. Det samler snavs op fra panden, og så kommer noget fedtstof i. Det kan være olie, og det kan være svinefedt, ligesom det her. Det er sådan set lige meget. Med tid, der bliver det hele jo sådan skiftet ud med hinanden, når man står og steger i den. Så lader den køle af. Hælder det hele fra, skyller den, og læg mærke til, at det syder ikke her, så den er, og se, hvordan den slipper. Er det ikke bare smukt? Så ved man, at panden er fin, men for at teste, så laver jeg lige et æg i det først, lidt smør i. Et æg. Æg, det plejer traditionelt at være noget af det, der er sværest at lave sådan en pande her, hvis den er ubehandlet. Og det bliver helt perfekt. Så ved jeg, at den er klar. Og ægget, det bliver så fint rundt. Ja, det er ikke så vigtigt, men det er jo sjovt. Så vil jeg prøve at lave sådan en mandelbolle, som jeg har en opskrift på. På mit website, at jeg laver en tredjedel af den portion cirka, med 2 æg og 1 dl mandelmel. Vi skal det lige sammen, og så skal der noget smeltet smør i. Og det ser altså ud af meget, men det er panden altså ret lille. Sådan. Så prøver jeg her lige. Ja, det skal lige have noget mere smør i, så den ikke brænder fast, når jeg bærer den. Så hælder jeg i og ser, hvor meget der kan være. Og det kunne tage cirka det halve. Så 1 æg og 1/4 dl mandelmel, det havde været nok. Vender den efter cirka 6 minutter, og så vender jeg den efter 6 minutter igen. Det ser fint ud. Jeg er åbenbart ikke så god til at skære det, men det lykkedes da. Den her, den er stort set ligesom de mandelboller, jeg plejer at lave til burger. Eller til sandwich med ost, eller hvad det nu skal være. Så det virker helt perfekt. Det er meget nemmere at bage det i ovnen. Nu har jeg så en rest af den mandelbolle, som jeg ikke fik brugt, så nu vil jeg prøve at lave en kage også. Det her, det er bare et eksperiment. Ikke en, jeg har prøvet at lave før i sådan en form her. Jeg kom bare 0,5 dl sukker i, og der kan man se, at det brænder sådan åbenbart lidt let på. Det slipper stadigvæk. Det var meget heldigt, men ja, det er ikke altid, det lykkes heller ikke for en, der er vant til at lave meget mad. Jeg vender det så godt, jeg kan. Det kan man også gøre med, når man laver pandekager i panden, hvis de mislykkes, og så hælder jeg lidt ekstra dej i. Der var lige en slat tilbage. Kommer lidt smør i kanten, så det kommer ned under, det løsner den. Og det er også et godt tip, når man laver almindelige pandekager, der bliver mislykket. Så nu vender jeg den på et låg. Det er lidt svært at se, jeg viser det igen senere. Altså grundlag fra hinanden, og der var lige en chat mere tilbage. Sådan her gør jeg. Ud på låget. Vipper den om på låget, og så sådan der. Så er den vippet en hel gang, uden der sker noget. Så kommer lidt kanelsukker på, fordi den er så grim. Og lidt smør. Og så har jeg jo næsten en glutenfri kanelsnegl her. Smør lige lidt ud. Og så lad os se kanelkagen, hvordan den smager. Ja, normalt så plejer jeg altså ikke spise med gaffen. Det gør jeg lige der. Mandmel og kanel og sukker der hele. Det gør det en blanding af en kanelsnegl og en masserinkage. Skønt. Godt være en lille smule sødere, tror jeg. Det er bare et spørgsmål om at komme lidt mere kanelsukker på. Ja, godt.
Og når der har været noget stik noget med sukker i, eller der sidder nogle rester, så plejer jeg at bruge sådan en lidt grov stålul. Nu vil jeg så prøve at lave en rysti. Normalt så bruger jeg kogt kartoffel til rysti, men her der vil jeg prøve at bruge en rå kartoffel. Først så presser jeg alt væsken ud, mens smøret det står og smelter. Og det hele skal ud, jo mere man får klemt ud, jo bedre hænger rystien sammen. Og så kommer jeg så meget i, som jeg synes, jeg kan presse i den her lille pande. Presser det godt sammen. Jo mere det presser sammen, jo større chance for, at det hænger sammen ned i bunden også. Kommer lidt salt på. Og så lige en ekstra lille chat smør, så bliver den ekstra sprød. Efter cirka 6 minutter, så vender jeg den. Og det er jo fint for et første forsøg, synes jeg. Og det var lidt for tidligt, jeg fik den vand, der ventede jeg kun 4 minutter eller sådan noget, så den vender jeg lige tilbage igen, så den kan nå at samle sig. Men alt i alt, så synes jeg faktisk også, at panden var rimelig fin til det. Når den er godt brun, så skal den af, og så er den færdig. Jeg elsker rysti. Kartoffelrystien, den er sprød. Sprød på overfladen, det er ligesom at spise kartoffelchips, og så er den helt, helt blød og lækker og cremet ind i midten. Top job. Og her er så den sidste ret. Det er en, jeg nogle gange laver i en større pande. Snitter nogle løg, eller nogle forårsløg, hvidløg. Man kan generelt sige, det er pizzakrydderier, basilikum og finhakker nogle tomater. Det skal så bare op i panden, og så skal det stå og simre, indtil det bliver sådan en, hvad kan man sige, lidt grov pizzasovs eller en salsa, salt i. Og så kommer jeg det ikke i. Det fik jeg desværre ikke filmet, men du kan nok forestille dig det. Så skal det bare stå og simre, indtil ægget det er færdigt. Og det er åbenbart sådan lige hård nok kost for panden, det vil ikke helt slet. Men altså, smagen er fin nok, det er jeg sikker på. Og det lykkedes da. Lidt peber på. Æg og tomatsovsen. Det er ligesom pizza med æg med pizzasmag. Helt forrygende. Kraftig tomat, fordi det er kogt ind, og det er fordampet alle væsken fra det. Og basilikummen og hvidløg og det hele, det er en skøn forening, det som er rigtig godt. Og det er en praktisk måde at lave det på også. Det var sjovt at prøve den nye pande, og det gik faktisk bedre, end jeg havde håbet på. Jeg må sige, den her lille stålpande, den er faktisk rigtig god. Jeg har egentlig altid synes, det var noget pjat, men når jeg nu har prøvet de her forskellige ting, så må jeg sige, at den kommer til at blive brugt i mit køkken, det er jeg sikker på. Ingredienslisten og opskriften, den kan du finde på Kvalimad.